Jeg er en glad og finurlig og lykkelig kanin. På mange måder er jeg pølseendens rosin. Jeg kører hverken på Duracell eller amfetamin. Det er en ganske særlig ting, som sætter fut i en kanin. Jeg har 7.000 børn, vil jeg tro, eller mere. Det er slet ikke nok, jeg vil stadig have flere. Hvis du spørger, om jeg aldrig bliver træt, siger jeg nej. Der er stadig kaniner i mig. For satan da. Nej, på landet om sommeren især. Det er ikke pral, når jeg siger, jeg har også været der. Og selvom jeg tog den lange vej for at slappe lidt af, Satan. det er en ganske aktiv ferie på næsten 14 dage. Jeg For helvede da. Nej, men så bliver det 202. Hvis I spørger mig, hvor min sommerferie går hen, skal jeg faktisk til gården igen. Jeg har rejst Ej, nu stopper du fandme med det der. Jeg blev lynhurtigt træt af den cirkusjargon. Men i manesien, der var der lige en ting, jeg skulle nå. For det tænder mig alligevel lidt, når folk de kigger på. Ej, jeg er sød lige at holde jer for øjnene 2 sekunder. Lige lukke for øjnene, bare for min skyld. Jeg har cirkuskaniner fra helvede da. Ej, for hver en lyn. Men jeg rejste fra cirkus, jeg synes det var plat. Jeg skulle trylle en lille mand. Nej, så stopper du selv. Øj, så holder du op med det der. Øj, for satan da. Øj, for satan. Øj, for satan da.